Så har vi det sidste bet i denne her omgang for vores web-tv-afdeling, og stadigvæk der er det Rasmus Tastelicious Smith Hansen, som sidder med os her. Så det er selvfølgelig endnu en gang noget e-betting, vi skal kigge på. Denne her gang, der er vi ude i noget drag. Og det, altså, jeg havde aldrig regnet med, at jeg skulle sidde og sige det her, men vi er ude i den klassiske over-under-drag-situation. Over 3,5 drage skal vi ud på i kampen mellem Counter-Logic Gaming og Team Liquid. Og nu, altså, jeg er helt blank. Det er enormt. Ja. Men det er ud fra, at man kan nogenlunde sammenligne det med et over-under-bet i fodbold. Jamen, det er præcis okay. Det, vi skal sammenlignes med. Okay, så langt så godt. Så at begge hold må gerne skal bare drage over 3,5 drage. Eller er det hele kampen, eller det, hvordan er det? Det er begge hold til sammen over hele kampen. Så vi skal op på 4 eller flere drage. Og hvor svært er sådan en drage at dreje? Det er ikke særlig svært. Okay. Jamen, så er det jo bare at få stukket ud. Det er det, men så skal der jo bare klodse sig afsted. Desværre, så skal man vente på, at den respawner, og det tager 6 minutter. Så okay. Vi skal ud i et spil, der var gerne på den gode side 30 minutter, ja. Før der bliver tid til at få dræbt ham. Hvordan er standardlængden af sådan en kamp i LoL? Den er gennemsnitlig omkring 34 minutter. Okay. Så hvor mange drager er der ved kickoff? Der er kun én. Der er én drage? Den kommer ind på riften, som det hedder, ja. Efter halvanden minut spillet. Og er det sådan, at det er en stor fordel for holdet, for man får nogle bonuspoint eller hvad, når man har mærket den drag? Første gang, man dræber den, der får man plus 6% ability power attack damage. Ja. Det vil sige, at de ting, man køber i løbet af spillet, de bliver bedre. Ja. Og nu er der kommet en helt ny ændring, som gør, at man ved anden drag giver mere skade til tårnen. Man laver det, der hedder en dot damage over time. Ja. Så man kan simpelthen dræbe tårnene hurtigere, og dermed vinde. Så det er altså noget hold, at de går meget aktivt efter at få nakket den drage? Det gør de. Og når de 5 drager, som er det ultimative mål, så får man en buff, der er tilsvarende, det hedder Baron. Ja. Og typisk så vinder holdene, når de får den her buff. Okay. Så 5 drager er typisk lige med en sejr. Ja. Det var også sådan, at lige da du begyndte at lave drageanalyser på siden, der havde vi jo kæmpe lige over, fordi du flippede helt ud over, der var en kamp, der endte 0-0 i drager, og vi andre blev jo simpelthen ved at kaste blod op og grine, fordi det er så surrealistisk. Men så fik du langsomt sat os ind i det. Men det er altså meget, meget, meget sjældent, der ikke bliver slået en drage ihjel. Ja, jeg kan ikke mindes, jeg har set det ud over den her. Nej, det gjorde du meget kraftigt opmærksom på, at det havde du altså ikke. Så spil på over 3,5 drager i kampen Counter-Logic Gaming mod Team Liquid, der er kampstart klokken 23 i aften. Det er der, ja. Sådan der. Og du kan altså følge det her inde på Twitch TV. Twitch TV /RiotGames. /RiotGames. Yes. Sådan der. Der kan du altså følge med i, hvor mange drager, der får på kiften, som man sagde, i gamle dage. Og vi har fundet til os 91 hos Bet365. Yes. Og hvor langt vil du spille den? Jeg vil godt have den helt ned i 1,75, fordi at det er de to hold i USA, der får flest drager. Dragon Slayers. Lige præcis. Simpelthen. De har 63 til sammen i deres hver 14 kampe. Og der er det mest fucked up, det er, ikke? Ved du, jeg skal i aften kl. 23? Hvad skal du? Jeg skal se det op, det er. Jeg er simpelthen nødt til at se den der drage på kæften, så jeg skal have en lille skilling af støde på det. Og det var altså en meget blød introduktion til e-gaming, noget vi kommer til at kaste os frodende over i den nærmeste fremtid. Vi kan ikke helt afsløre præcis, hvad der er, der kommer til at ske, men stort, det bliver det i hvert fald. Også med store fornøjelser er der i studiet her. Det kommer til at ske igen. Inden længe. Held og lykke med spillerne derude. Ha' en fremragende weekend. Vi ses.